Christiansen en udfordrer, og en afslutning. Øj, den går i mål! Er du så færdig for et hook? Lige et enkelt aftræk ind til højreskøjten, og så sidder den helt ude ved stolpen forbi Niklas Dannevang. Og så er de tidlige i gang her, Sønderjyske 1-0. Og hvor så det dog enkelt ud, men der viser han prøver på sin ekstrem høje klasse. Christiansen forbi NJ, og så føler han den der over det lange hjørne. Det kan ikke gøres bedre, det er fremragende, og viser, at han selvfølgelig har Superliga-klasse, hvor han jo også har brilleret. Har svært ved at spille videre, men de giver det i hvert fald et skud begge to. Nu får der nye problemer for Dannevang. Mads Acker runder Dannevang og 2-0! Og det er der selvfølgelig Mads Acker, der scorer på sin gamle hjemmebane. Og får tredje kamp i træk for Sønderjyske i sin nye klub. Buldrer videre, tredje mål i sæsonen i tre kampe. Og 2-0 til Sønderjyske, der ikke engang spillet 20 minutter. De bliver kørt fuldstændig over ende. Næstvedspillerne, de ved slet ikke, hvor de har hinanden. Og de sortklædte sønderjyske spillere, der bare sprudler her i Næstved. Og han hopper fuldstændig på den skudfinte der med Asaka. Har stået så mange gange over for Niklas Dannevang til træning, og her gør han det med største kynisme. Og de fortsætter det tunge, tunge tryk i Europa-bolden gang på gang, og her en ny afslutning og en ny scoring, og det er igen Peter Bo Christiansen. Au, au, au for en afklapsning. De er på vej mod Næstved, hvis det her tempo det fortsætter. 3-0, og der er ikke engang spillet en halv time. De bliver fuldstændig kørt ud. Ud af eget græstæppe, Næstved og Peter Bo Christiansen, der endnu en gang noterer sig for en scoring. Han har ikke scoret i 11 kampe inden i dag. Hun har altså lavet 2 her. Skidt opspil, Okkesen råber Emini med afslutningen. Den bliver rettet, og den går i mål! Alt går imod Næstved den her eftermiddag, og så er det Sefer Emini, der noterer sig for scoringen. Jeg ved ikke, om den bliver noteret som et selvmål, men han har i hvert fald held med i spillet her. Rammer Næstved-mand i ryggen, og så er nedturen komplet for Næstved. 4-0 til Sønderjyske, der virkelig har haft tur i den. Ja, det er drønuheldigt. Ludvig Henriksen, som prøver at blokere den, men den rammer ham i ryggen, og så snyder den Niklas Dannevang ind i målet. Og så kan han ikke nå at reagere på den der, selvom man gør et ihærdigt forsøg.